min morgenrutine. Hej, jeg hedder Sofie. I dag fortæller jeg jer om min hverdag. Jeg taler langsomt og tydeligt dansk. Jeg bruger lette ord til læring. Det er perfekt til at gentage. Er I klar? Stå op. Jeg vågner hver morgen 7:00. Jeg åbner langsomt mine øjne og trækker vejret roligt ind og ud. Udenfor er det stadig mørkt. Nogle gange er jeg stadig meget træt og vil gerne blive i sengen. Men jeg bliver glad, fordi en ny dag begynder. På badeværelset. Når jeg står op, går jeg på badeværelset. Badeværelset er rummet til kropspleje om morgenen. Jeg går langsomt, fordi jeg stadig er lidt træt. På badeværelset tænder jeg først lyset. Lyset er stærkt og hjælper mig med at vågne. Jeg stiller mig foran håndvasken. En håndvask er stedet, hvor man vasker sig. Først børster jeg tænder. Til det bruger jeg en tandbørste og tandpasta. Jeg holder tandbørsten i hånden. Tandpastaen dufter frisk. Jeg børster grundigt oppe og nede, venstre og højre. Derefter skyller jeg munden med vand. Vandet er koldt og vækker mig. Så vasker jeg ansigtet. Jeg tager vand i hænderne og sprøjter det på ansigtet. Det føles friskt. Derefter tørrer jeg ansigtet med et håndklæde. Et håndklæde er et stykke stof til tørring. Jeg ser i spejlet. Spejlet viser mit ansigt. Jeg ser stadig lidt træt ud, men det er okay. Nogle gange tager jeg et brusebad om morgenen. At bruse betyder, at jeg vasker hele kroppen med vand. Under bruseren bruger jeg showergel. Bagefter føler jeg mig ren og frisk. Jeg trækker vejret roligt ind og ud. På badeværelset begynder jeg langsomt dagen. Når jeg er færdig, slukker jeg lyset og går ud. Ved klædeskabet. Når jeg er færdig på badeværelset, går jeg tilbage til mit værelse. Nu tager jeg tøj på. At tage tøj på betyder at sætte tøj på kroppen. Først åbner jeg mit klædeskab. Klædeskabet er stedet, hvor mit tøj ligger. Jeg kigger ind og tænker over, hvad jeg vil have der på i dag, og det afhænger ofte af vejret. Hvis det er koldt, så tager jeg varmt tøj på. Hvis det er varmt, så tager jeg lettere tøj på. Først tager jeg undertøj på. Derefter så tager jeg mine bukser på. Oftest bruger jeg jeans, fordi de er behagelige. Behagelig betyder, at tøjet føles godt. Så tager jeg en t-shirt eller en top på. En top er tøjet til overkroppen. Hvis det er koldt, så tager jeg også en trøje på. En trøje holder mig varm. Nogle gange så tager jeg også en jakke på. Derefter tager jeg strømper på. Strømper har jeg på fødderne. Nu er jeg næsten helt klædt på. Jeg ser kort i spejlet. Jeg tjekker, om alt sidder godt. At sidde godt betyder, at tøjet passer. Hvis alt er okay, føler jeg mig klar til dagen. At klæde mig på er en rolig stund om morgenen. Nu kan min dag fortsætte. I køkkenet. Efter jeg har taget tøj på, går jeg ud i køkkenet. Nu laver jeg morgenmad. Morgenmad er dagens første måltid. Først tænder jeg lyset og åbner køleskabet. Køleskabet holder maden kold. Jeg ser, hvad jeg har hjemme. Ofte spiser jeg noget enkelt. Jeg tager brød eller toast fra skabet. Så henter jeg smør eller marmelade i køleskabet. Nogle gange tager jeg også æg. Jeg lægger alt på bordet. Bordet er stedet, hvor jeg spiser. Derefter så laver jeg mig noget at drikke. Ofte drikker jeg te eller kaffe. Jeg koger vand og hælder det i en kop. En kop er et lille kar til varme drikke. Mens morgenmaden bliver klar, sætter jeg mig ned. Nu spiser jeg min morgenmad. Jeg spiser langsomt og i ro. At spise morgenmad giver kroppen energi til dagen. Nogle gange spiser jeg brød med smør, nogle gange frugt eller yoghurt. Jeg drikker min te eller kaffe og føler mig langsomt mere vågen.
Mens jeg spiser, så tænker jeg på dagen eller kigger kort ud af vinduet. Jeg bruger sjældent min mobil. Morgenmad er en stille tid for mig. Når jeg er færdig, rydder jeg bordet op. At rydde op betyder at lægge alt tilbage på sin plads. Nu er jeg mæt og klar til næste del af dagen. Gå til sprogskolen. Efter jeg har spist morgenmad, gør jeg lidt genert mig klar til at gå. Nu går jeg til sprogskolen for at lære dansk. En sprogskole er en skole, hvor man lærer et sprog. Først tager jeg min taske. I tasken er min vigtige ting. Jeg tjekker, om jeg har min mobil, mine nøgler og mit hæfte. Et hæfte er en bog til at skrive i. Så tager jeg mine sko på og forlader huset. Udenfor trækker jeg kort frisk luft ind. Det føles godt. Jeg går til busholdepladsen eller til toget. Nogle gange så går jeg også til fods. At gå til fods betyder at gå uden bus eller bil. Ved stoppestedet venter ofte andre mennesker. Mange skal også på arbejde eller i skole. Når bussen eller toget kommer, stiger jeg ind. At stige ind betyder at gå ind. Jeg finder en plads eller bliver stående. Under turen kigger jeg ud af vinduet. Jeg ser huse, veje og mennesker. Nogle gange hører jeg musik, andre gange tænker jeg på dagen. Turen varer ikke meget længe. Når jeg ankommer, stiger jeg ud. At stige ud betyder at gå ud igen. Jeg går endnu et lille stykke til fods. Så er jeg fremme ved sprogskolen. Nu begynder min danskundervisning. Cykle. Efter sprogskolen har jeg fri og tager min cykel. At cykle er min hobby. Jeg sætter mig i sadlen, holder på styret og kører afsted. Først cykler jeg gennem min gade. Jeg kører langsomt og forsigtigt. Så passerer jeg nogle huse. Nogle huse er gamle, andre er nye. Jeg ser folk, der går tur eller handler. Nogle mennesker sidder på caféer og drikker noget. Mens jeg kører videre, bliver det roligere. Jeg hører færre biler og mere natur. Jeg cykler forbi træer og ser meget grønt. Luften føles frisk. Vinden blæser let i mit ansigt. Det kan jeg godt lide. Jeg fortsætter og når en park. I parken ser jeg familier, børn og hunde. Nogle sidder på bænke. Andre ligger i græsset. Jeg cykler på en lille sti gennem parken. Jeg kører ikke hurtigt. Jeg har tid og ingen stress. Nogle gange stopper jeg kort. Jeg stiger af cyklen og kigger mig omkring. Jeg ser himlen, træerne og folk omkring mig. Så stiger jeg op igen og cykler videre. Mine tanker bliver stille. Jeg tænker ikke meget. Jeg nyder øjeblikket. Efter et stykke tid cykler jeg langsomt tilbage. Mine ben er trætte, men jeg føler mig godt tilpas. Turen på cykel gør mig godt. Jeg kommer hjem afslappet og tilfreds. I køkkenet laver aftensmad. Om aftenen er jeg i køkkenet og laver min aftensmad. Først vasker jeg mine hænder. Så åbner jeg køleskabet. Jeg tager grøntsager ud. Jeg lægger grøntsagerne på bordet. Nu tager jeg en kniv. Jeg skærer grøntsagerne i små stykker. Jeg arbejder langsomt og forsigtigt. Derefter tager jeg en pande. Jeg sætter panden på komfuret. Jeg tænder for komfuret. Jeg hælder lidt olie i panden. Så lægger jeg de skårne grøntsager i panden. Jeg hører en svag lyd. Maden begynder at koge. Jeg tager en ske og rører i grøntsagerne. Jeg rører langsomt. Jeg bliver stående i køkkenet. Jeg kigger på maden. Jeg venter et øjeblik. Så tilsætter jeg salt. Jeg dufter til maden. Den dufter godt. Mens maden koger, sætter jeg en tallerken på bordet. Jeg stiller også et glas frem. Jeg drikker vand senere. Jeg rører i maden en gang mere. Nu er maden færdig. Jeg slukker for komfuret. Jeg tager panden af komfuret. Jeg lægger maden på tallerkenen. Jeg sætter mig ved bordet. Nu spiser jeg min aftensmad. Jeg spiser langsomt. Jeg er rolig og tilfreds. Om aftenen.
Efter aftensmaden begynder jeg min aftenrutine. Først rydder jeg bordet af, så går jeg ud på badeværelset. På badeværelset der tænder jeg lyset. Jeg kigger kort i spejlet, derefter børster jeg mine tænder. Jeg børster langsomt og grundigt. Så skyller jeg min mund med vand. Derefter vasker jeg mit ansigt. Vandet er varmt og behageligt. Jeg tørrer mit ansigt med et håndklæde. Nu føler jeg mig ren og frisk. Derefter går jeg tilbage til mit værelse. Jeg tager mit tøj af. Så tager jeg min pyjamas på. Min pyjamas er blød og behagelig. Jeg lægger mit tøj på plads. Jeg folder det pænt sammen. Så slukker jeg det store lys og tænder en lille lampe. Lyset er nu varmt og roligt. Jeg åbner kort vinduet og lader frisk luft komme ind. Derefter lukker jeg vinduet igen. Jeg sætter mig på min seng. Jeg tager min bog og læser nogle sider. Jeg læser langsomt og stille. Efter læsningen lægger jeg bogen væk. Jeg trækker vejret dybt ind og ud. Jeg tænker kort over min dag. Så lægger jeg mig i sengen. Jeg trækker dynen over mig. Jeg slukker lampen. Nu er det stille og mørkt. Jeg lukker øjnene. Jeg er træt. Nu falder jeg i søvn.